Hej alle sammen og hjertelig velkommen tilbage til R&C kanalen. I har sikkert lagt mærke til, at jeg har et rimelig rødt øje, som får mig til at ligne Quasimodo. Hvis bare jeg havde den der pukkelryg der også, men det får jeg efterhånden snart, efter jeg nu sidder ved computeren hele dagen. Og jeg har nemlig allerede sommerferie. Jeg skal så godt nok lige til en enkelt eksamen. 3 måneders ferie til en enkelt eksamen. Det tror jeg godt lige, jeg kan klare. Men i hvert fald, jeg har været til en operation for at få fjernet den skelen, jeg har på venstre øje. Jeg er født med en bygningsfejl på venstre øje, jeg skulle have rettet. Det er derfor, der ikke lige har været nogen video her på kanalen. Men jeg er utrolig glad for, at I er blevet på kanalen, og at der faktisk er kommet flere til. Så tusind tak for jeres support, og tusind tak for, at I altid like og alt det der. Det viser jo bare, at det lort, jeg smider ud, det i hvert fald er det værd at se. Jeg vil gerne fortælle lidt kort om, hvordan operationen gik. Det er ikke sådan noget med, at man får stukket en kniv op i hovedet, og de går fuldstændig amok på dig, altså. Det forløb faktisk sådan stille og roligt, altså jeg var sådan rimelig nervøs. De kunne lige så godt have kørt mig ind i de der kister, man har i kirken, hvor man ligger død, altså. Men der er egentlig ikke så meget, jeg husker, fordi jeg var under fuld narkose. Så jeg ligger der, og de spørger mig, jamen hvad laver du så, Christian? Jamen jeg undlader lige at nævne, at jeg laver videoer. Det er ikke noget, lærerne de skal se, for ellers tror de, det er en psykopat, de har med at gøre. Ah, ham der, han skal altså ikke opereres der, han skal over på den anden afdeling. Jeg fortalte, at jeg gik på HF, og jeg ønsker at blive salgselev, butikselev, du ved, alle de der ting der. Og så lige pludselig så vågner jeg op i venteværelset. Skal vi ikke snart på McDonald's? Og det var egentlig bare det. Det eneste, jeg sådan noget at bekymre mig om, det er, åh nej, nu kommer der ikke video ud til jer. Men som sagt, I har været rigtig tålmodige. Jeg har smidt opdateringer ud her og der på Instagram og Facebook, og jeg har ikke sådan følt, at der har været nogen, der har sagt, Christian, kan du så komme i gang for satan? Pas på, jeg holder øje med dig. I hvert fald med det høje lige pt. Men det var lidt om min det var lidt om min operation. Jeg tænker, at jeg nu vil vise den lejlighed, vi også flyttede ind i. Det var også derfor, der gik lidt længere tid med at komme tilbage med videoerne, fordi vi har flyttet ind i en 5-værelses lejlighed. Det er fordi, at min far, han har fået kæreste på, og hun har 2 sønner. En, som er 7 år gammel, rigtig dejlig dreng at umgås med. Ja, I ved, hvordan det er at være 7 år gammel. Og så er der en, der er 23, som er på min egen jævnalder. Jeg synes, vi skal gå ind og finde min far, og så kan I lige få lov at se hele lejligheden. Ja, hvor den dejlige der, og hvordan var det lige, du sagde lejlighed? Lejlighed? Sagde du dejlighed? Ja, jeg sagde lejlighed. Ej, jeg tror, du sagde dejlighed. I hvert fald, det her, det er mit nye... Wow, der var meget lys der. Det her, det er i hvert fald mit nye værelse, det nye setup. Jeg skulle selvfølgelig have væggen med, den kan vi ikke leve uden. Som I sikkert har bemærket herovre i hjørnet, så har jeg et køleskab. Så det er jo lækkert, at man lige kan læne sig over til højre her og få noget med. Det viser bare lige, hvor doven jeg er. Kan vi se dit værelse, far? Ja, kom. Prøv lige at se det her sindssyge fjernsyn med alle de her højtalere her. Hvad bruger I det til? Kæmpe porn. Nej, Hvordan tør du gå herud, mand? Er du ikke højdeskræk? Nej, jeg kan ikke se mere på en sal, ikke Manhattan. Her har vi så toilettet. Har du husket at skylle? Vi har fået pyntet vores kats toilet herude. Førhen, der stod den inde i stuen, så når vi fik gæster på besøg, så var det en lidt... Ikke en så dejlig luftig skue indånden. Den så i hvert fald herover, hvor der står I love my horse. Jeg ved ikke lige, hvorfor min far synes, vi skulle have en pude, hvor der står vi elsker vores hest, når det er en kat, vi har. Nå ja, vi har også fået vaskemaskinen, der får min far vasket hans små gay underbukser. Yeah. Her der har vi vores gang. Ej, nu er min far låst mig udenfor. Anna er på computeren som altid, hun har ikke noget liv. Hvis vi har nogen, der bryder ind fra vores bagdør, så er det ikke så godt, at vi har de her 2 våben her. Det vil jeg gro herover. Det er hash. Men prøv lige at overveje det her store køkken, vi har nu. Så når vi begynder at lave køkkenvideoer, så bliver de rigtig gode. Hvad laver du? Stor køkken. Så bevæger vi os ind i stuen, hvor vi faktisk har 2 undulater herovre. Og en kat, der sidder ved siden af. I kan sikkert godt gætte, hvad den kat den gerne vil. Oh shit, er det dine nye sko, far? Ja, det er min hjemmesko. Herude der har vi en terrasse mere. Bruger I nogensinde den? Nej. Så kan man jo lige se den anden terrasse derovre. Du ikke snart op, Squeezer? Nej. Så har vi Jakobs rum, som er Annas ældste søn. Han vil rigtig gerne være tegneserieanimator, så han har nogle rigtig flotte tegninger hængende her på væggen. Har du noget at sige til det her rum? Hvorfor hans seng så rodet? Herinde der har vi Annas yngste søn, Sten. Har du noget at sige om Sten?
Ja, det er jo den 7-årige. Han er jo så kær. Han har jo sit lille fjernsyn. Og jeg har jo Wii'en, jeg har jo PlayStation, jeg har jo computeren, jeg har det hele. Så han skal jo hele tiden ind til mig og bruge det hele, fordi han ikke har en skid herinde. Har du noget, du gerne vil sige til folk, inden vi går? Christian, kan du ikke se, jeg er lidt travlig? Jeg tror bare, jeg går ind og siger farvel til jer. Det var alt, jeg lige havde for jer denne gang, drenge og piger. Jeg håber lige i første omgang, at I kan overleve med, at jeg har et rødt øje efter operationen her de næste par uger. Men i hvert fald tusind tak, fordi I så med, og tusind tak til jer, der er blevet på kanalen, selvom jeg ikke lige har været aktiv her i de sidste par uger. Jeg er utrolig glad, og jeg værdsætter virkelig meget jeres støtte, I har givet og udvist mig. Jeg håber selvfølgelig, I kunne lide videoen, og hvis I gjorde, så må jeg meget gerne vise det ved at give videoen et like, og meget gerne kommentere nede i kommentarfeltet, hvad I synes om videoen, både positivt og negativt. I er også velkommen til at tjekke min tidligere video ud, som både er i outroen og i beskrivelsen, plus subscribe til mine to andre kanaler, som jeg linker til i outroen og i beskrivelsen. I er også meget velkommen til at følge både RNC, mig og min far på de sociale netværk, og jeg har linket ned i beskrivelsen. Endnu en gang tusind tak, fordi I så med. Ha' en fortsat god dag, alle sammen.